Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu. Som altid må jeg gerne efter at like, og hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. I dag skal jeg svare på spørgsmål fra Lukas Skov, eller Skav. Det må du lige svare mig på, om jeg sagde det rigtigt nede i kommentarfeltet. Så spørger om jeg kan spille Monster Hunter World. Og jeg tror desværre ikke, jeg kommer til at spille det. Jeg kender godt Monster Hunter, men jeg har prøvet det før, og jeg synes ikke, det var så meget mig. Og jeg ved, at det er et spil, man skal bruge rigtig meget tid på. Men det ligner et rigtig, rigtig godt spil. Men jeg tror desværre ikke, jeg kommer til at spille det. Desværre. Jeg håber, du synes, det er mega fedt. Jeg vil gerne høre, hvad du synes om det nede i kommentarfeltet. Eller om der er andre, der har spillet Monster Hunter. Okay, vi skal høre ham her om R. Fordi vi har bevist, at han er uskyldig i alt muligt snask. Så han siger, spørg mig om alt. Spørg om Harry. Omkring 2 måneder siden, så kom en mand sammen med en Pikachu herind. Han spurgte mig om R. Men jeg jagtede ham bort, uden at fortælle ham noget som helst. Så Harry vidste noget omkring R. Ja, og det forklarer, hvorfor den her mystiske person, som gav Carlos ordre, ville få ham ud af billedet. Så spørger jeg om R. R var meningen, at det skulle være en mirakelkur, en slags medicin til Pokémoner, som var rigtig, rigtig god. Originalt var det meningen, at vi ville bruge specifikke Pokémoners celler til at lave det. En meget specifik Pokémons celler? Ja, det var en Pokémon, der hed Mew. Dens DNA siges at have alle de genetiske koder fra alle Pokémoner. Så der findes faktisk sådan en Pokémon. Ja, på en eller anden måde var der dog en fejl. Cellerne viste sig faktisk at være fra en anden Pokémon, der hed Mewtwo. Mewtwo? En mystisk Pokémon, som siges at blive lavet igennem forskningens kraft, og den siges at have været gået berserk og have et berserkergen. Jeg tænker, at det er derfor, at Pokémonerne blev voldsomme og onde, efter de blev udsat for R. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Hvad med Carlos? Jeg undskylder, men jeg ved ikke noget om Carlos. Han må have kommet ind i Pokémon-centeret, eller research-centeret, efter jeg forlod stedet. Jeg ser, at der er andre ting, du måske vil vide ved om, eller andre ting, du måske ved om R, ud over det og Carlos. Ja, jeg ved faktisk, at der var en assistent, som jeg ikke har talt med, siden jeg forlod PCL. Og jeg ved ikke, hvad der er sket med ham. Vores tidligere assistent, eller laboratorieassistent, det lyder som noget, vi burde kigge på. Du ved, jeg husker faktisk noget nu. Din far sagde, at han undersøgte Fine Park, eller den fine park, eller Fine Park. Fine Park? Ja, det var en forlystelsespark i Rhyme by, og der var nogle problemer der omkring et år siden, og jeg tror, der har været lukket lige siden da. Hvad mener du med, hvad nogle problemer? Jeg kender ikke detaljerne, men jeg hørte, at der var en Pokémon, som pludselig gik amok under en parade. En Pokémon, som pludselig gik amok. Kan jeg vide, om det har noget at gøre med R? Det er jeg ret sikker på, at det gør. Vi bliver nødt til at tjekke det ud med det samme. Tag jeg afsted nu så? Ja, tusind tak, fordi du hjalp os. Ah, det er mig, der burde sige tak. Du har inspireret mig til at tro, at der er godt i mennesker fra tid til anden. Jeg kan ikke forklare dig, hvor taknemmelig jeg er. Please pas på dig selv her, Walls, og tak for det. Nå, lad os komme afsted så. Før vi gør, så bliver vi nødt til at sige hej til Milo. Ja, selvfølgelig. Knægten ser dig som en ven, og jeg er sikker på, at han er glad for, at du kom forbi. Når vi er færdige med at sige farvel, så lad os tage ned til havnen. Vi er nødt til at tage en båd tilbage. Desværre, siger han så. Han er ikke glad for både. Men ja, vi skal nok ud og sejle med Amanda. Det var Pikachu ikke super glad for. Så vi skal åbenbart først sige farvel. Jeg gætter på, at vi bare kan gå mod venstre. Jeg tænker, at de samlede sig mod venstre, hvis vi skal ned og sige farvel, ikke? I hvert fald håber jeg, så vi ikke skal sådan ned til stranden igen, eller ikke stranden. Det er faktisk ikke stranden, men kan vi sige farvel til dig? Okay. Og det er helt tilbage til det der. Vi gider, at vi siger farvel til dem her. De er jo bare sådan nogle random dudes. Ej, vi vil gerne videre her. Hvad er det, der foregår herovre? Det føles lidt som om, der var noget om bag ved den der. Men det er der måske slet ikke. Kan vi sige farvel til dig? Er du på vej tilbage? Så Louise brugte os til at lave en masse problemer. Jeg vil lyve, hvis jeg ikke sagde, at jeg føler mig en lille smule skyldig i, hvad der er sket. Men vi har tænkt os at blive ved med at få tingene rundt her for folkene på øen. Jeg er sikker på, at alle vil være glade for, hvad du gør. Jeg kan godt forstå, han føler sig lidt skyldig, fordi han blev udnyttet af Louise til at gøre alt muligt. Så siger man, godt arbejde. Endelig er sagen færdig. Hvad? Hvor er Milo? Ved du hvad? Nu løber vi alligevel lige tilbage. Nu blev jeg sådan forvirret. Eller så kommer han løbende lige pludselig. Du klarede det.
Okay, vi smutter lige hurtigt forbi dem her. Åh, I skal ikke være så deprimeret. Det er ikke jeres skyld, at det her er sket. Det var sådan omkring det, der blev sagt til dem. Hvad siger du? Du har klaret det. Og når jeg tænker tilbage, så må der have været Louise, som startede hele de slemme rygter om Mr. Walls til at starte med. Jeg skylder ham en undskyldning. Jeg er sikker på, at Walls vil forstå det. Det har du ret i. Det tror jeg. Walls virker som en fin gut. Jeg gætter på, ved jeg, jeg er ret sikker på, at jeg kommer ned til vandet, ikke? Så står der ikke nogen. Og så løber jeg tilbage, og så kommer der sådan en cutscene, når vi tager afsted, hvor Milo sådan kommer og vinker og siger farvel sådan officielt. Det er jeg faktisk næsten sikker på. Men nu gør vi det her alligevel, selvom det er lidt kogt, og jeg skal løbe hele vejen tilbage. Sådan er det jo. Men jeg vil egentlig også gerne sige farvel til Milotech. Ved jeg ikke godt det? Er Milotech? Milotech. Milotech, ja, den svømmer rundt derude. Der er fuldstændig dødt. Men der er et eller andet. Oh, han står der herude. Så er det da. Okay, vi tog heroppe. Nå, tag du afsted nu. Og du har løst gåden. Du burde alligevel blive her lidt, synes jeg. Undskyld. Men vi har folk, der venter. Vi skal nok komme tilbage med Pikachu en gang. Bare rolig. Oh, du bliver nødt til at love mig det. Tak fordi du hjalp os med udforskningen, eller forskningen, eller ikke med problemerne. Det skulle du ikke tænke på. Tak fordi du clearede Walls navn. Jeg håber du vil finde din far snart, eller håber snart du finder din far. Og pas på Pikachu. Bare rolig. Vi skal nok ses rundt omkring. Jeg havde ikke regnet med, at Phoebus ville udvikle sig til Milotech. Ah, det havde jeg heller ikke regnet med. Tænk, at den ville være sådan en majestætisk væsen. Jeg håber, at jeg snart også kan udvikle mig til en Pokémon Ranger. Ah, det skal du nok klare. Har du ikke set Crawdaunt et eller andet sted? Ved du, om den er smuttet? Åh ja, Brad tog den med sig. Hvad gjorde Brad? Han sagde, at siden at sagen nu er lukket, så skal vi hænge. Og hvor vi har fundet den rigtige skurk, så vil han tage den hjem til sit hjem. Og det er alligevel godt at høre. Nå, det ser ud som, at ham Brad alligevel måske har nogle kvaliteter, som er okay. Kan vi sige farvel til Milotech? Det kan vi vist ikke. Hey, Tim! Oh. No one would ever guess you were once a Feebas. You know, anyone can change. Pokemon and people. I mean, if they really want to. Fedt. Så fik vi sådan sagt, så fik man lige en lille ekstra cutscene, hvis man tog hernede. Det er meget hyggeligt. Der er vist et eller andet, det er virkelig ærgerligt, at jeg ikke har fået den der amiibo endnu. Jeg fik sådan en besked fra dem, der har sendt den, fordi jeg har jo købt den på eBay faktisk, fra en engelsk side. Og så skrev de, hey, du må gerne give mig en anmeldelse, fordi vi har sendt den, og bla bla bla. Og så skrev jeg, at jeg ikke har fået den nu. Og skrev, jeg venter lige et par dage ekstra, før jeg lige sådan skriver det. Og så skrev de tilbage, det er de meget ked af, og heldigvis er det forsikret, så hvis den ikke dukker frem, så sender de vist en ny. Men jeg havde jo egentlig købt den, fordi jeg gerne ville vise den i den her serie, så det er sådan lidt en Rip Jørgen-sag det her. Så jeg vil virkelig gerne have den, for det er sådan en kæmpe amiibo. Den skulle være en helt vildt sej amiibo. Og det var lidt billigere, væsentligt billigere at købe den der. Nå. Godt arbejde, Tim. Jeg er glad for, at sagen er blevet lukket endelig. Det er på grund af dig, Mr. Walls, er en fri mand, Tim. Du skal nok blive en god detektiv, det ved jeg. Tak, Amanda. Lad os se tilbage. Er du sikker på, at du er færdig her? Så kan vi komme i gang og komme afsted. Yes, jeg er færdig. Lad os komme videre. Vi tog væk fra Capucci Ø. Yes. Så er vi også færdige der. Hvad er det her? Er det her en drømmesekvens? Ja, det er. Just had that dream again. But somehow it felt different from before. Are you okay, Pikachu? Were you having a bad dream? Maybe he just doesn't like boats. I hope I haven't scared him. Nah, takes more than your driving to scare me. Maybe I'm just getting old. Nå, stakkels Pikachu. Kan I vide, hvad den der drøm betyder? Det virker som om, han har angrebet nogen. Kan I vide, hvem det var? Der var sådan noget fysisk, et eller andet snask, sådan noget zap, et eller andet. Kan I vide, hvad det betyder alt sammen? Det får vi nok svar på. Min far var ved at undersøge Fine Park, og som var lukket i den der park, som var lukket ned.
forlystelsesparken, så vi tog besluttede os for at tage afsted. Yeah. A detective's gotta be quick on his feet. Oh, there you are. Mako, Amelia, what are you doing here? Well, we happen to be in your neighborhood, so we stopped to say hi. We're here scouting for our next shoot. The Pokemon Carnival, of course. We just heard about a carnival. That's what Pablo was excited about. Hi. Let me guess. Tim, right? Yeah. Oh, this is Mr. Clifford, our boss. Nice to meet you. Roger Clifford. Oh, nice to meet you too. These two won't stop talking about you. They say you're a great detective. Okay, han er deres chef, eller hvad? Lad os lige snakke med ham. Jeg hørte, du fik fat i skurken med PCL, og du gjorde noget ret godt detektivarbejde. Jeg ville ønske, jeg var der for at få scoopet. Det var ikke noget dramatisk. Og du skal ikke være så ydmyg. Du hjalp faktisk en del. De er et godt team, Emilia, og de er virkelig gode, og Maiko er alt er virkelig god til action. De balancerer hinanden ret godt. Hvad mener du med, at du siger, at du overvågede karnevalområdet? Vi er faktisk ved at undersøge en scene og besluttede os for at holde øje med paraden, mens vi filmede den. Så du har en basisk idé om, hvor eventet starter? Ja. Så forberedelse er altid vigtigt for den her ting, især i år. GNN var i stand til at få eksklusive rettigheder til at dække fra karnevalet, så vi er nødt til at gøre vores bedste. What's up? Hej Tim. Han er vores chef, og jeg er faktisk rigtig glad for ham. Han hjælper mig altid med alting. Faktisk så er det ham, der lærte mig de basiske ting om journalisme og rapportere. Forberedelserne kommer til at være hårde, men jeg håber, vi kan gøre det bedste for at få menneskene til at nyde karnevalet. Vi glæder os til det. Hey there. Hvordan har du haft det? Han er producer hos GNN, og en af de bedste, vi har. GNN's ratings har været mega høje, siden han kom til vores firma. Og en dag været muligt for ham at imponere vores CEO, eller vores chef. Han er en ret god gut. Alle her i Rhyme City taler om karneval i aften. Jeg er så glad for, at vi skal rapportere dig. Hvad med dig? Er du også glad? Ludi. Ja, det er ikke så vigtigt, det Ludi siger. Overhovedet ikke. Nej. Det var bare noget kort. Hvad med pappa? Åh, nej. Jeg har snakket med dig. Welcome. Hej alle sammen. Kender du Rod? Spørger om Rodder. Kender du ham, Tim? Han sagde noget med at lave et quick check, før han lader skulle på et photoshoot eller noget. Han er fra GNN. Han sagde, at han var her for at overvåge Pokémon-karnevalet. Wow, du ser ud som, du kender alle sammen her, Tim. Og siden du startede med at komme her, så er det som om, at jeg har fået flere besøgende også. Du må bringe held og lykke. Og jeg er sikker på, at det er bare det er noget, du tror. De her to er helt nye ansigter. Jeg har aldrig set dem før, og jeg håber, de kan lide min lille café. Jeg er sikker på, at de vil elske deres sted. Pablos kaffe er den bedste i verden. Jeg kan også godt lide kaffen. Vores danser øver os, og så alt går godt. Vil du gerne lære nogle nye moves, Tim? Nej, det er bare roligt. Jeg skal bare... Tak for tilbuddet dog. Hå, kom så. Du burde lære nogle dansetrin eller to. En hver detektiv har brug for at kende nogen, ved hvor man danser. Jeg er sikker på, at jeg aldrig har hørt det før. Fedt. Hvad med damen her i hjørnet? Hej der igen. Hele byen er klar til det. Jeg er så op at køre over karnevalet. Okay, det er bare også noget med desserterne. Det er så fint. Igen, alt er godt. Okay. Det virker som om, at der kommer flere og flere ind i caféen, jo længere vi kommer med spillet. Det synes jeg faktisk er grineren nok. Okay, we're gonna head out. Oh, already? Yeah, another investigation. All right, where are you going? To find Park. That park was closed due to an accident. I heard about that. Wow, what a strange coincidence. We covered it. That accident was a big scoop. What? You and Amelia? Seriously? That's right. We were lucky, weren't we, Amelia? Yeah. Hey, this could be useful. Right, Tim? Yeah. Amelia, do you think we could take a look at the video you shot? I don't know. Is it okay, Mr. Clifford? Of course it is. However, today we're actually pretty busy. How about tomorrow? Great, thank you. Perfect. Take care. See you tomorrow at GNN. Yes, sir. Okay, så vi tager nok ud til GNN først. He sure was a nice guy. Certainly a big difference from that Brad guy, if you ask me. Get over that, Pikachu. Anyway, the video has to wait until tomorrow, so let's check out the scene for ourselves. Yeah, let's go. Okay.
Eller tager vi alligevel ud til forlystelsesparken først? Så vi tog afsted mod Fine Park, og så begyndte det at regne. Okay. Den fine park. Ja, den er ikke så fin mere. Der er nok spøgelses-pokémoner. Jeg caller det. Ej, det er ikke sikkert. Der er ikke regn-pokémoner, vel? Ah. Looks completely abandoned. Yeah, it sure does. Yep. Hey, what's that? Den er der Kazam. Is that a spoon? Now why in the world? Wow! Jeg havde ret. You scared me. Anyway, we're here to investigate an accident that happened here a while back. Know anything about that? Oh, you'll call some Pokemon that can tell us stuff? That's so great! You're nicer than you look, you know? Rubbish. There you are. They must have been hiding from us. Well, should we interview the witnesses? Okay, så det er vidnerne. Okay, Alakazam er nice. Han går dog sikkert amok. Jeg tror, det der er bliver kastet mod ham. We should really talk to the Pokemon in the amusement park first. Det kan vi godt. Hey, Tim! Tim! Ja? Hey. Du ved godt, hvorfor vi er her. Selvfølgelig, vi er her for at lære mere om, hvad der skete for et år siden. Okay. Det ser ud som om, at der var en Pokémon, der fuldstændig gik berserk under en parade, og politiet troede, det var en eller anden form for uheld. Men det ser ud som om, Harry troede, at der var lidt mere til sagen end det. Min far undersøgte originalt de nylige Pokémon-problemer, gjorde han ikke? Så der må have været et eller andet. Det må have et eller andet. Der må have sket et eller andet her i hvert fald. Hvem ved? Hvis vi undersøger det problem der, så burde vi være i stand til at finde ud af, hvad der skete. Vi bliver nødt til at spørge Pokémon her omkring, for at finde ud af, hvad der skete på den dag. Det er i hvert fald en eller anden måde, vi kan finde ud af, hvad der skete. Yes. Hvad siger du, mester? Kazam. Tak for hjælpen tidligere. Vi er nødt til at spørge dig om noget. Du skal ikke gøre nogen til gøre skade på nogen. Hvad mener du med det? Kazam. Og jeg ser, at du stoler ikke helt på mennesker. Hvad? Men hvorfor? Er det på grund af den ting, der skete? Ja, åbenbart efter det uheld, der skete, så er der en masse Pokémoner, som plejede at leve her, som blev taget et andet sted hen. Alakazam og andre Pokémoner, som vi så her, flygtede alle sammen, og så blev de ved med at leve her. Så det er derfor, de gemmer sig for os. Den siger også, at den gerne vil vide, hvad sandheden var bag problemet, så det er derfor, den gerne vil hjælpe os. Kan du fortælle os, hvad der skete under paraden? Hvad skete der under situationen? Burde vi spørge de andre? Du var faktisk ikke en del af paraden. Okay. Jeg ser. Du var en del af performancen i en anden temapark, så du var faktisk ikke en anden forlystelsespark. Og da du kom tilbage, så var Charizard allerede bevidstløs og lå på jorden. Så du siger, at du måske var i stand til at hjælpe, hvis du havde været rundt om, hvis du havde været her. Du skal ikke tænke på det. Lad fortid være fortid. Stakkels, det er en Charizard, der gik amok. Den løb væk. Det ser ud som, den virkelig er bange for os. Vi kan ikke komme til at tale med den på den her måde. Giv dem, der er en måde, hvor vi kan få den til at stole på os. Mine ører ringer. Det er rimelig stor stemme, du har. Vi laver en undersøgelse af det problem, der skete for et år siden. Var du en del af paraden? Du siger, du var i nærheden. Jeg ved, det her måske er smertefuldt at tænke tilbage på. Men tror du kan fortælle os, hvad der skete? Lardred. Nå, så Charizard gik fuldstændig amok lige pludselig. Selvom det så ud som om, at den havde det sjovt. Så det var det, der fik alle sammen til at gå i panik og prøve at flygte. Og det fik hele parken til at gå i kaos, hva? Og der var et eller andet...
Men der var et eller andet mærkeligt ved Charizard, så, og den pludselig gik amok. Jeg vil gerne snakke med Charizard. Ved du, hvor han er? Laudred. Åh, nogle mennesker har taget den. Åh. Tænkte nok. Hvad med Trubbish her? Åh, hey, du har noget skrald, der stikker ud der. Jeg kan lige presse det ind igen. Åh, det skulle du ikke tænke på. Lever du her? Trub. Og jeg ser, du har for nylig flyttet hertil, fordi du gerne vil finde noget mere skrald, hva? Trub? Ja, hvis du er ny, ved du så noget om det uheld, der skete sidste år? Trubbish. Så du hørte, det var forfærdeligt, og nogle af de andre Pokémon'ere var her og talte om det, okay? Okay, han ved ikke så meget. Han er nybeboer. Så stoffet kan vi ikke rigtig få... hvad har vi her? Det er en anden slags dekoration. Hvad tænker du? Det ligner et skilt af en eller anden art, og det er faldet ned. Okay, vi skal finde... hvad har vi her? Jeg tror ikke, vi kan gå her forbi. Okay, det var bare sådan noget. Hey, her til jeg ikke længere. Crow! Der er en Murkrow her også. Ja, det ser ud som, den er lige så knotten som den anden. Nå, lad os høre, hvad den har at sige. Crow! Den husker, at den så paraden oppefra, men den husker ikke så meget omkring det. Ja, den husker intet overhovedet. Det ser ud som, at det var en lille smule højt og sådan noget, så... åbenbart så synes Murkrow, at der lød som, at der var lidt meget larm dernede, men ellers var det en normal dag. Hvad? En helt normal dag? Murkrow. Den lever i et andet område i de dage, og den synes bare, at forlystelsesparken var et larmende sted til at starte med. Nå, så jeg gætter på, at den har et andet perspektiv på tingene, i forhold til os i hvert fald. Nå, den lagde ikke mærke til noget, fordi det larmede, og den var ikke... det var ikke sådan... undskyld. Der er endnu en her. Trubbish. Nå, det er den gamle. Undskyld. Undskyld, Trubbish. Det var ikke... Jeg troede, du var en anden en, men jeg vidste ikke, du kunne gå så hurtigt. Det beklager jeg. Trash can. Der har vi noget mad, vi kan give den. Det er mad til Pokémon'er. Det ser ud som, det er frisk. Yes. Okay, der er nogen, der prøver at hjælpe Pokémon'erne her. Stakkel. Det ser ud som, at bænken er ødelagt. Og lysposten er også ødelagt. Det må være uforfærdelig amok, den her Charizard er gået. Ja, det ser ud som, at hele området er ødelagt. Det må være her, hvor Pokémon'erne er blevet længst tid. Okay, vi skal finde et andet, hvor vi kan få... hvad har vi heroppe? Har vi noget hernede? Overhovedet ikke. Jeg kan næsten ikke bære det her. Smergle. Wow, du ser deprimeret ud. Tænker du stadig på uheldet? Tror du kan fortælle os, hvad du ved? Så måske, er vi måske i stand til at hjælpe dig. Smergle. Det er ikke godt. Det er ligesom om vi ikke... Det er som om den ikke engang ser, at vi er her. Hvad gør den så ked af det? Smergle. Nå, det er fordi den sikkert er dens bedste ven. Og maleriet er helt ødelagt. Var det uheldet, der var skyld i det her? Det ved jeg ikke, men det ser ud som om, at Pokémon'en, der gik amok, er skyld i alt den ødelæggelse, der er her. Vi har tjekket alle Pokémon'erne her. Det ser ud som om, det er på tide, at vi organiserer og finder ud af, hvad vi har fundet ud af. Ja. Vi ved, hvad for en slags uheld det var. Og vi har fået at vide, at Pokémon'erne pludselig gik amok under paraden, og det var en Charizard. Det er rigtigt. Charizard var den første, som gik amok. Hvad kunne der have sket til Charizard? Vi har set Pokémon, som pludselig blev voldelige i andre uheld. Har vi ikke det? Ja, vi har. Glalie, Ligvik, Hule og Trevenant ved PCL, ikke? Ja, og hvad mere er, så har vi taget til Hulen og PCL, og vi følgede spor, som blev efterladt af min far, siden han også ledte efter Fine Park. Så er der sikkert en eller anden sammenhæng mellem de her steder. Og også er det, at Charizard gik amok. Hvad fik Charizard til at gå amok? Den fik givet R. Det er rigtigt. R har måske været skyld i Charizard, fuldstændig gik amok. Men nu så spørge, hvordan Charizard var på dagen, hvor den gik amok. Nå, kan vi snakke om det nu? Spørg om Charizard. Ved du, kunne du fortælle os om Charizard? Hvor ked er det? Jeg havde ikke lyst til at... Det var ikke meningen, at vi skulle få dig til at tænke på dengang. Og malte du væggen?
Du mener, du malte den her væg, som alt, som er gået i stykker nu, og det hele ødelagt under, da det hele foregik? Smørgel. Hvad? Græder den? Det ser ud som, dens hjerte er knust. Og nu hvor det her billede helt er ødelagt. Jeg kan vide, om der er en eller anden måde, hvorpå vi kan gøre den glad igen. Nå. Kan vi samle det eller sådan noget? Smørgel. Det kan da godt være, at vi kan samle den igen. Vi kan ikke få så meget ud af Smørgel, når den har det sådan her. Det er du ret i. Hvad med, at vi laver det der kunstværk der? Hvis vi fikser det, så kan det være, at vi kan gøre Smørgel glad igen. Det er en god idé. Det ser ud som, at fragmenterne stadig ligger rundt. Måske kan vi faktisk fikse den. Okay, så vi skal nok fikse en masse, finde en masse dele af det. Så skal vi lige på udkig. Der var ikke noget herovre, vel? Nej. Alt er nok heroppe. Åh. Stoffel. Og den. Åh. Hey Tim, at jagten vil kun gøre den mere skræmt. Åh, det ved jeg godt. Hvad skal vi gøre så? Altså, hvis vi prøver at tvinge den til at snakke med os, det kommer ikke til at hjælpe. Hvis vi sidder ved den og gør den glad, så kan det være, at den bliver glad for os. Det kommer til at tage noget tid. Men jeg tror ikke, vi har noget andet valg. Lad os se, om vi kan snakke med de andre Pokémon. Hvad med maden der? Kan jeg ikke tage noget? Nå, men jeg tror altså, vi skal have fat i den der mad på et eller andet tidspunkt. Vi kan nok bare ikke gøre det nu. Nå, jeg siger lige tusind tak, fordi I har set med i det her afsnit. Efterlad et like, hvis I kan nå de 200 likes, så bliver jeg glad, som sagt. Og del den her serie med jeres venner. Og så skriv nogle kommentarer. Det er Detective Pikachu, og vi ses. Hej. Og så skriv nogle kommentarer. Det er Detective Pikachu, og vi ses. Hej.